Basse YouTuber, velkommen til. Vi spiller igen City Skylines. Og der er simpelthen flere af jer, der faktisk har sagt, at der skal være nogle længere episoder, fordi de godt kunne lide at se det her. Og det vil jeg derfor fremadrettet gøre efter den video her. Fordi at, jeg har ikke lige tid så meget i dag faktisk, men jeg vil virkelig gerne have optaget, fordi jeg ikke har optaget i lang tid det spil her. Jeg havde virkelig lyst til at spille det. Men fra næste video af, der vil det i hvert fald blive længere. Var det ikke noget med, at jeg vil have? Jeg har ikke penge. Let the time go fast. I need some money. 6.000. Kan det der ikke bare lige bygges op? Solar eclipse this summer is in the North Pole. I don't care. Jeg skal bare have nogle penge. Jeg er faktisk ved at miste penge, kan jeg se. Ah, nu stiger den lidt igen. Men den kører, den er i hvert fald ikke fast. Kan vi ikke sige på den måde? Okay, så fik jeg da lige den sat uden at... I need some money, money, money. I need some money, money, money. Need some money. That I need some... Ja, jeg ved det godt. Jeg ved godt, vi mangler. Og det kom der, strømmen kom, strømmen kom, og strømmen gik sikkert også igen. Jeg ved ikke. There's a new piece of land available for purchase. Take a look. Er du her gang der også? Jeg ved dog ikke, at den nok, tror vi. Skal vi ikke håbe, at det er nok indtil det ligesom, bliver udbygget? Wow, der sker meget ting hernede. Healthcare. Jeg tror, vi skal have noget lån. 10.000, der er dem langt derop. Lån. Global credit. Amount. Take. Der. Ah, så kører den lige stadig lidt dernede igen. Men det er bedre end før det her, kunne jeg forestille mig. Og hvordan går det jo? Hvordan går det overhovedet hernede med det? Det kører okay. Og occasion was extended. Fair nok, men jeg mangler lige, er det 10.000? Ja. Hvis jeg synes, at vi også lige skal lave en hernede. Citizens are sick. Fedt for dem. Vi må lige ud af banen, så det bliver okay hernede igen. Vi ikke gøre, så vi kun mister et hus, tror vi. Der. Deroppe mister vi... Præcis. Jeg vil meget gerne køre den der i stedet for. Jeg vil se... Sådan, så er der nemlig også plads til at bygge der, for jeg synes ikke, det er så store bygninger egentlig. Hvis bare har noget mere population. 8.000, så kan vi nemlig få større bygninger, og så kan vi lave det her ned om.
så kan den blive opgraderet for eksempel og sådan noget. Fordi der er jo rigtig meget spildplads. Du kan jo se, nu gør jeg med fingeren igen. Men du kan jo se her for eksempel, at vi har jo rigtig meget plads indenunder. For det har vi ikke så meget hernede af. Men her der har vi jo gigantisk plads derinde, som vi ikke kan bruge til en dyt. Hvad er der sket der, siger vi? Hvad sker der for de to forskellige farver, mand? Citizens are sick. Så kom det i den ende i hvert fald. Så mangler bare lige over i den anden ende. Og hvad med brand egentlig? Det er der jo meget af, men der sker bare ikke noget. Hvor det eneste... Jeg har brand, nogenlunde brandsikret de byer, har noget undtagen lige. Der hvor der kommer mest brand her, eller der hvor der sandsynlighed for, at der kommer mest brand, det her ikke sikret. Damn. Power to the people. How hard is it to build a power grid? Is it not exactly state of the art technology? Ja, fuck off. Nu lukker vi lige den der ned, vil jeg virkelig gerne. Hvad siger I med strøm? Er det ikke også lige lovligt for meget at forvente af det der? Det gør faktisk rimelig godt med derude egentlig. Så må vi da bare lige udvide. Nej, vi skal gøre brug af det plads her vi har. Skal vi ikke starte med det? Jeg tænker faktisk lidt på at lave en vej ned igen. Og så faktisk både køre lidt af begge dele her. For så igen så får vi udvidet lidt. Og tænker brandstation. Kan du dække hele den hernede, hvis jeg nu sætter dig der. Så dækker du faktisk basically hele byen. Altså. Basalt herop. Undtagen lige det ene hus dernede. What the fuck. Men jeg får snart mulighed for at kunne opgradere. Hvad med politi egentlig? Har jeg har jo politi. Dernede. Herop har jeg ikke. Hvad med her? Ja, jeg har lidt dernede også. Jeg har tre politistationer herop i den store del. Jeg har ikke noget. Nede i den første del af bygget, den har jeg ikke. Jeg vil meget gerne beholde... Jeg vil meget gerne beholde, at det er... hvad det hedder? At det er vandenergi og luft, eller det vi får strøm fra. Hvor meget kostede den? 12.000. Altså den tjener jo lige så meget som den kan generere lidt mere end der er 9. Så er det vi må gøre. Nu mister jeg, what the fuck.
Landfills as some have a limit. Once the facility is full, you can build a new one to keep the service working. If you wish to bulldoze a landfill or a cemetery, it needs to be emptied first. Use the empty button to start emptying the facility. If there are cementeriums or incineration plants in the city, the emptied items will be sent to those. Otherwise, you need capacity in other landfills to cement. God, Waterworks the Fiend is still working. The Fiend. Kan vi lige få tømt den hoved igen nu? Nå, der er ikke nok indbyggere. Åh, der er ikke vand derinde for helvede. Og hvad siger den her? Er den fuld? Jeg har lidt problemer med strøm, ærligt talt. Coal. Use coal to produce. Det kan være, jeg bliver nødt til den. I love smelling of burning fossil fuel in the morning. Ja, det er da fint, du elsker det. Det var den forkerte af to. Oh my god. Big town! We are big, big town. We are big, big town. We are big town. Så du grovsom. Wow. Har folk et problem heroppe, eller hvad? Der er så rigtig meget af det, der så ikke kan komme ud. 30.000, hvor jeg overhovedet fået så mange penge fra. Ja, det kunne de ikke lide, men fuck nu af. Han er fandme med dyr. Fordi at hernede så blandt andet, vi kan jo selvfølgelig lige vand derned. Men meningen med den her så, nu kører jeg bare lige derinde i midten, er at faktisk at jeg vil samle diverse strømme ting og sådan nogle planter og sådan noget hernede. Sådan noget der for eksempel, ikke? Og ikke lige det der, men
vandværker og så alt sådan noget ting. Hvad er det der overhovedet? Ah, der går noget tid før vi har den. Men vi samler diverse ting der nede, regner lidt med. For eksempel hvis jeg skal have olieværk eller et eller andet. Eller mere strøm. Har vi overhovedet nok strøm? Vand har vi nok af. Strøm, den er rimelig produkt. Vi tjener lidt mere end vi har brug for. Så det er plus. De er bare ikke heldige herovre. Men jeg har brug for at simpelthen blive fyldt, eller blive tømt. Wow, hvad sker der heroppe? A dead person is waiting for transport. Der skal være i hele byen her. Godt. Fuck, der er mange døde her. What the fuck? Dødens by. What? Nu bliver det simpelthen en opgradering. Hvad skete der der? Den rydder alt. Who should I call to if no one shows up to pick up the what? Moving. Ja, det er vi jo gang med at løse for helvede. Vi er ved at få styr på alt den, vi skal til at smutte igen, kan jeg se. Wow, 1000 er smuttet, mand. Åh, det var fordi den ligesom skulle have det der, jo. 1000 der simpelthen forsvandt. Need more money to build. Ja, det ved jeg da godt. Jeg mangler penge. Og mange bare lige alt det der bliver connected, og det kommer til at koste en masse strøm, sikkert. Og det hele er det ved at stige, tror jeg vist her. At det kører, ja, det hele er ved at køre til plus igen. Den der, den er også okay. Og den der, den er også okay. Så venter vi bare lige, der kommer i gang i det her over igen. Generelt så mister jeg faktisk kun penge lige nu. Fuck, der er mange døde hernede. Og jeg kan ikke samle dem op, fordi at de er døde. Oh shit. Hvad skete der lige for det fly der? Ja, flere zones er tilgængelige. Jeg har lige et problem, jeg skal bygge det her op. Have you noticed you can now build zone height as 10 to the today? Jamen det her, nu har jeg bygget det. Er I glad nu? Og hvad er det der office zone? Så ved jeg ikke, hvordan det rigtige er, så det... Og så dernede bagved kan jeg bygge, hvad jeg vil, indtil videre. Jeg begynder at få folk ind igen, kan jeg se, at de begynder at flytte ind. Så hvis vi nu lige spoler tiden lidt op, så de kan bygge lidt hurtigt, og vi kan begynde... Ja, vi tjener 229 kroner. Vi begynder at tjene penge igen. Dejligt. Og begynder vi ikke at have strøm herover nu, at det hele hænger sammen? Jo, det hænger sammen med det, og det hænger, så det hele det tjener lidt, eller det hele får strøm igen. Det er sådan, det var.
Epic. Og så er det bare lige dernede. Jeg mangler lidt penge. Det kan jeg godt være lige at indrømme. Jeg mangler 10.000. Er det ikke det, det koster at få sådan en eller? Jo, 10.000. Så vi venter lige, vi får 10.000, og så skal vi til at runde af faktisk. Hello, mayor. Ever heard about this? New... Lad nu lige være. New study by scientists finds that trees and sound barriers reduce traffic noise. That's very nice. Men jeg mangler lige 10.000, og så kan vi... Den kan være der, tænker jeg. Fuck, der er mange døde hernede. Er du helt... Halvdelen af den by er jo død. Det er jo helt vildt. Byen er død. Kom nu. Jeg mangler de sidste penge. Kom så. Ja da. Seriøst, du kan ikke lige tage ned ad vejen her. Hvad nu hvis jeg placerer dig der? Igen så vil jeg gerne ende med, at jeg kun skal af med et hus i stedet for to hver gang. Der! Woo! Det er egentlig mange, der er flyttet hjemmefra, men A building is on fire. Har vi heller ikke noget til at tage alle de døde herover? Vi har et rimelig stort projekt for os, når vi engang kommer tilbage igen. Men for nu, så vil jeg sådan set stoppe. Så tak for så meget, type. Vi ses i næste episode af City Skyline, som begynder at blive lidt længere for en gang skyld. Og så skal vi til at rulle op i den by, så vi kan få noget ordentligt op at køre, i stedet for at halvdelen af byen er død. Men skal vi klare det i næste episode, så tak for så meget, type. Vi ses.